Halløj, og velkommen til den her video. Endelig, Gold Trooper er tilbage. Og det her skin, det har jeg ventet så meget på. Ikke fordi det er rare, men jeg kan virkelig, virkelig godt lide det. Det er sådan mega simpelt, og så går lige den der sådan blågrønne farve, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Jeg synes, det er mega fed. Den er simpelthen lige kommet. Og altså, hvis jeg skal spille den lidt sent, så er jeg nået ikke rigtig at spille så meget med hende. Og det er lidt ærgerligt. Men det må jeg jo gøre i morgen eller sådan noget. Jeg er i hvert fald glad for den tilbage, så... Ja, det kan godt være, at titlen på den her video er sådan lidt misvisende, fordi jo, hun er tilbage, men jeg bruger hende ikke så meget i videoen. Men ja, sådan er det altså. Jeg er virkelig glad for, at hun er tilbage. Og der er alt muligt. Hvis I skal have hende eller noget andet, så må I godt lige bruge min kode, hvor jeg skal have Reaper Pickaxe'en, den er også tilbage, kan jeg se. Der er alt muligt. Alt muligt er godt her. Jeg har overhovedet købt så meget af det, men jeg tænker, at nu skal jeg også lige chill out. Jeg har brugt så mange penge på det her Halloween og så videre. Så vi tager det stille og roligt og spiller lidt med Nufi. Og det får jeg nogle clips af her. Jeg kan høre lidt mærkeligt, må jeg sige her på. Men ja. En invite fra Bushman. Man kan nickname sin på. Ja, Bushman. Bushman. Ja, det er et navn. Og så har jeg ændret Fondok, han hedder Tiltok. Og Bimse, han hedder Bimse MC. Bimse MC? Ja, han spiller rigtig meget Minecraft. Åh, oh, ja. Fortnite, kan du kalde Saki for Saki FN? Jamen det har overvejet sig at gøre. Det overvejer lidt. Fortnite, de teaser mig nu. Teaser det da? Ja, de teaser mig. Det er fordi, der er sådan et skin, der ikke har været i shoppen i 2 år. Som jeg meget gerne vil have. Og de hentog lidt til, at det kommer i nat. Er du blevet jumpscared endnu? Nej, jeg bliver ikke rigtig. Jeg får ikke rigtig chok af den der. Ah, okay. Jeg ved godt, man kan spraye det her. Hvad? Det her er mærkeligt, man kan spraye det her. Man kan altså, sætter det spray? Ja, hvad siger? Sætter det så på vand? What? Nej, hvor mærkeligt. Ej, det er lidt random. 70, 95 og 100... Ja, han havde 1 HP. Ej, man, mit øre, det klør lige her indeni. Det er irriterende. Jeg har kløende ører. Nogle kløende nogen, når jeg sidder herhjemme. Jeg tror det er for dig. Det er ikke ham der, der lå. Han har ikke noget HP om det. Den er om den han også læser, jeg læser alle lige nu. Nice. Du har 1 HP derovre. Det er dit 1 HP. Okay, så skal okay, han har 10 HP om det nu. Hans... Holy shit, mand. Kommer lige dit cover. God idé. Ja, det er perfekt timing. Jeg er lige blevet færdig i det. Det var rigtig pro timing det der. Ja. Han finder en... Han døde indslag. Det er to forskelligt. Det er en bot, tror jeg. Han satte en ved... Næh, han havde sat en ramp. Ja. Han skrev, at jeg skulle sådan tage noget sådan farve... farveblindhed ting link på. At det sådan ville gøre det lysere. Men jeg tror bare også, det gør farven ret grimme. Hjælp det. Jeg tror ikke rigtigt, det gjorde. Han er nede på dig. Der er 2, mand. Ja, han er inde i min boks. Fucking hell. Ja, jeg skal godt få den der sygt. På 1 HP med. Han firstede. Okay, en del af sammen. Jeg vil ikke sætte en trap der. Det er lidt akavet, ja. Jeg mener, jeg skal sætte en trap. Wait, nu sat igen! Så det er selvfølgelig ikke. Det er ikke det, jeg regner med, der er sket. Så sætter han fandme en væg. Det er fandme ærgerligt, det der. Det er jo heldig timing. Ikke rigtig så mange våben om, når du dræber folk eller sådan. Nej, jeg var mere sådan tænkt mere, at jeg skulle have det kort. Og så gik det op om bagefter, at hey, der var nogen der også. Der var ikke nogen sted, jeg kunne reboot alligevel. Du var ikke her. Du var herovre, der var nogen. Fucking hell. Oh my god, det er ikke match til det her, drenge. Hvor er henne? Okay. Fuck, okay. Ja, det har jeg heller ikke helt til det her. Oh. That works. Clean. Har han mange match? Han havde match. Oh my, vi skal holde sammen. Så er det 2-1. Åh, for fan. Hvor er det? Det kan selvfølgelig godt være. Der er i hvert fald 2 tilbage. Udover dig.
Jeg ved ikke, så. 1200. Ja. Yep. Oh, du er low, du er low. I know. Stormen kommer. Så jeg kan FG til ham der. Den er PG, ja, den er pishammerende farlig. Du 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 du. Hvilket comeback? Jeg lige ved at danse, don't mind me. Ready at well? Ja, jeg kan. Okay. Nu er vi alligevel at vunde. Ja. First game, zero deaths. Yes. Ah. Teknisk set, så har du jo en. Men det siger vi ikke nogen. Siger hvad? At du har en død. Det er super det. Nå, undskyld. Ja, det er yes, super. Ja, der udlærer lidt, det er oh my god. Bare putter lige en en her i. Hold it! Jeg kaster lige nogle af dem her, jeg ved. Jeg har nakket en. Var det ham? Oh! Der er flere. Fire skud, Nikolaj. Der er en mere her. En, du ved. Der er en ved siden af en, der går og skifter våben eller et eller andet. Men jeg synes også, ens teammates fodspor, det lyder mere som enemies fodspor, end det plejer. Oh Jesus, der fik jeg faktisk et chok af en zombie. Det kunne jeg høre. Jesus, mand. Ja, når, altså, man forventer det sådan inde i byerne og sådan ting, hvor der er så mange, men så tænker man, når man lige forbi en bil der, så er chancen ikke så stor for, at den er der. Men det var fordi, jeg kunne ikke se, sådan, jeg kunne ikke se bag den der bil der. Nej. Så jeg troede, det var en spiller først. Der. Ja, det oppe i toppen der, det er sådan transparent. Man kan gå igennem, man kan sidde ind i den. Man kan hoppe op med den her, eller hvad? Jo. Også sidder du ind i den nu? Ja. Don't mind me, I'm a sneaky ninja. Sgu da her er mærkeligt med et jordskæl i luften, mand. Mand. Man. Prøv du at skydive med 110. Ej, det er vildt godt. Tror jeg måske også, at der lige er en lille smule... lige lidt vind. Vind i håret, ja. Jeg fik en P90. Jeg fik min nate mate. Hvor var han henne? Han er lige her. Jeg har ham fanget nu, Fy. Okay, jeg kommer bagfra. Noget kraftigt med lige at slå mig, mand. How to trap a bot, det er bare... Det var da åbent over alt omkring mig, men vi sætter lige en væg der. Hvordan rammer de der ægdommer? Han har ramt 105, ham der over sådan en anden. Sådan en zombie, det der, hold da. Nej, så bliver mit kill stjålet af nogle af de der andre der. Bøvehovedet. Ja, au. Han døde her med. Jeg tror måske, det var den sidste. Stop. Ja. Og det kunne være sjovt, den der game mode med vandpistoler. Ja, og så skulle de bare skade en sådan, men så skulle man sådan bare kunne holde den inde. Ja, ja, så hver sådan... Det skulle være sådan vandslange-agtigt. Ja, ja, præcis. Jeg tror, jeg laver det rundt om det her kampbål her. Åh, der på... Kønne på lige at kigge, hvor satisfying det er der. Er den lige midt? Jeg er faktisk lige midten. Det er alle... faktisk rigtig behageligt bål, det her. Er alle bål sådan nu egentlig? Det ved jeg ikke. Der er lidt tænkt over. I forhold til, hvor skuffet de gamle bål lige var. Ja, de var dårligt placeret. Jeg overvejede, vi bare skulle tage ham ud, så. I får se, hvad han laver her. Alright, det er i hvert fald dumt, at vi ikke står af sammen lige nu. Jeg tror, du er en bot. Ja. Hvor sidder den anden? Han sidder oppe på toppen der. Sådan der, okay. Det virker ikke til, at de har mange mats, hvis han gemmer sig der. Han er forgiver mig. Han er misset. Oi, okay. Jeg skal lige have ham førstet. Han ikke, altså vi er egentlig i zonen. Ja, jeg skal lige få ham. Ja, der, ham har du. Jeg har taget ham deres rockets. Okay. Han havde 12. Ah, super. Så... Ej, det burde være givet. Kommer lige op på net. Er du klar til spray? Ja. Han er ramt før hvid. Er det pæ? Sæt på, det ikke har en trap, og så... Han er ret om 40-20 ud. Ah, okay. Ej, det er sgu ikke lige alligevel. Ej, det er okay. Very nice. Altså, det går noget bedre, end det plejer, når det er, vi sådan lige starter. Vi plejer altid at dø og spawne sådan 5-7 gange. Det er ikke sket i dag.
Sådan 15-7 gange. Ja, 15-20 gange. Ja, det kan, ja, det er også nogle gange, ja. Ready? Vi ready up. Ja. Ready up, ready up. Before we go-go. Vent, kan jeg danse? Nej, jeg, jeg glemte sgu da også emote, mand. Hvor mange kister der er, mand? Tænk det. Det ligner en kæmpe skorsten, den har, den der. Jeg mangler en. Hvor mange kister, jeg synes, jeg troede på, sådan, hvor mange kister der var herover. Nå. Hvor mange kister mangler, jeg spurgte jeg bare mig selv om, så nå, sagde ingen idé. Nej, nå, ja, det, okay. Jeg havde bare en marker lige på den. Det kommer ikke, ja, noget. Jeg fik den. Markerede den? Altså, jeg har ikke smadret nogen. Nej, altså, den sagde, at jeg havde smadret en. Det kan godt være, at jeg smadrede en samtidig, men det lagde jeg ikke med. Det kan godt være. Det må jeg næsten have gjort. Ja, det var super underligt, at jeg havde markeret den. Ja, ja, det tror jeg. Ja. Hold. Jeg smadrede en, uden jeg lagde gang i den. Hvad laver de her æderkopper her? Hvad er det dog, de har gang i? Jolle æderkopper. Idiot, Mads. Ja, det er to. Nå, jeg ramte ikke ind i et af dem. Og fuck, jeg fik den væk der. Det tror jeg ikke havde. Hvordan fanden fik han den væk? Ja, jeg har en game med ham lige her. Det var meget godt lavet, det der. Ja, det var det. Toxic spiller alligevel. I always wanted to be a cheerleader. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Nå. Vi hæppede bare. Okay? Jeg vil godt lide de her... de her ting her. Der er nogen under mig. Nå, det er ikke de der... De der er sådan nogle blafre. Ja. I vinden. Der er nogen lige under mig. Det er nu, find nu en af dem. Oh, Jesus. Jeg troede, jeg prøvede edit. Har du den emote? Ja. Jeg vidste ikke engang, det var en emote. No. Awww. We play serious here. Du er lige en no-scope i din egen væg. Det var fordi jeg prøvede edit, så lavede quick edit. Ja, det kunne være fedt, så de lavede det en fight, og du så faktisk fik en no-scope. Ja. Så, oh. Hvis jeg var ham, der gik ind og så den i replay mode, ikke? Hvad er det, der siger sådan en lyd? Jamen, jeg ved det heller ikke. Nå, nej. Er det den her? Nåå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 å altså. Man kan høre, hvorfor nogen det er. Ja, han løber sådan. Okay, han holder bare i bunden med det. Ja, det er en bot også, tror jeg. Ja. Det er nice. Ja, han løber sådan. Okay, han holder bare i bunden med det. Ja, det er en bot også, tror jeg. Ja. Det er nice. What? Hvad er det med de kister her? Nu fandt jeg en guld, P90. Det er rigged. I en helt normal kiste. Det er rigged. Zombie, kom frit frem. Thank you very much. Det er zombier. Nej. Jo. Luffy, jeg har venner til dig. I do not need friends. Hvad er det med liv? How many you do? Oh my. Okay, det var dobbelt trouble, det der. De var i toiletterne, det vidste jeg ikke, de kunne... Oh my fucking god, man. Fucking hell, du fik et stort shot. Ja! Jeg skulle tage ind til bilerne bagefter og tænke, hvad der kommer zombier der, så kommer de kraftigt mod de toiletter. Uha! Jeg ramte dem en gang på et helt magasin. Ja, så en nok. Ved vi, hvor han smed er? Han er lige her. Åh, der kommer lige til at kone dig der. Åh, jeg skød dig. Han har hoppet ned. Godt, du har en masse healing også. Jeg kan se hans ansigt her. Åh. Ja, det må man virkelig ud af. Gør en dag. Okay, han er skrællet. Han er 1 HP. Ja. Han havde 1 HP, er det ham? Han har 1 HP. Han havde 1 HP. No scope. Yeet. Han rykker sig. Åh, jeg har skubbet ham. Men han er fuld HP. Åh, nice. Sindssygt. Ej, det var måske ikke worth, men jo, og så alligevel var det faktisk. Kæmpe worth. Nej, du kan ikke lige af. Nej, jeg tog alder. Og jeg tager lige hul pick shield her. Er det okay? Ja, ja, ja. En af dem døde. Nede mig, nede mig. Der er en nede mig. Hvorfor er der en nede mig? Okay. Flere her, så ligger en skar her. Okay, jeg rykker igennem hans væg. Okay, super. Er du good?
Ja, jeg kunne... Der er også en cool Scar her. Han er jeg glæder... Jeg glæder igennem hans... Jeg ved ikke, var han alene? Ja. Har du Basil mere? Ja. Ja nok. Og han ramte mig simpelthen i, i spring. Fucker you. A1. All day one for Christmas is nu vi. Det store lager i Big Shields. Der vil jeg sige, der er tomt nu. Nå, okay. Jamen, jeg er åbenbart blevet snipet ret meget her. Jo, han okay. Der. Han blev taget der. Den dræbte en over øst også. Så er det der med syd. Nice. Oh my. Kunne vi lige levere her? Vi har det bare... Oh my god. Åh, jeg elsker RPG. Ja, jeg ved ikke engang, at det er mest ikke her lige nu. Det er en ace nu. Prøv at stå ind i busken over for mig. Mange fucking ace har jeg. Okay, der er jo ikke noget first shot accuracy på det her lort. Oh my god, kunne de lige levere, tak. Oh shit, det her tre her, det er irriterende. Fint, så skyder de os bare noget. Lige mig her med den anden. Wait, what? Hvorfor? Den var ikke min, det der. Nej, bare sådan der. Han nokkede den en. Ja, lige præcis. Og manden, han ligger med Riz. Han bare skyder lidt på mig. Åh, han er kædet 70 i hovedet. He's yours, Snoopy. Go get him. Okay, I will. I will drink this first. Ish. Drink my superpower. Storm push him. He's all yours. Go get him. Jeg gør lidt noget. Nice. Yeet. He's all yours, Snoopy. Hvor er de opskidt? Nej, jeg er nødt til at skulle i item shop og kigge. Nå, er klokken et? Nå. Yeah. Shit, klokken er et. It's back. Gold Trooper. Og for et backbling med, what the fuck? Som er grønt. Den er ikke til den originale. Nej, og den er grøn. What the fuck? Så, altså backbling er. Men hun er lille. Hvad passer det hende? Vi har den her, og så... Hola. Det er for meget det der. Sådan der måske. Vi er nogle psycho bitches lige nu. Ja, det er hvem det her. Åh, der er vi her. Din største drøm i opfyldelse, kvinde. Ja, yeah. Den har jeg ventet længe på, den der faktisk. Jeg er klar på at komme ind i en lobby, hvor alle har det her skin på. Der er nok en god chat med den. Ja. Ja, det kan det godt være, at det... Ja. Der er en her. Jeg vidste det. There he is. Men hej. Noget ikke. High five, ved du ham? Jeg nåede det ikke. Jamen han havde været ligesom dig, så havde han valgt det. Altså han har så taget skjoldet på. Nå. Og så i samme farve, som du har taget skjoldet. Ah. Og hvor vil du have et pyrte? Vi skal weeping. Vi skal weeping? Weeping! Det lyder seriøst som, som om, at stormen kommer nu. Ja, det render. Svæver ned sådan her. Så er det måske fint, at der ikke er launchpad mere, så man bliver i tvivl. Man ved godt, når man glider ned, så kommer stormen nok ikke med det samme. Nej, så det er noget af glide, man er ude i. Ja. Det er late drop. Nå, okay, vi lander simpelthen ikke sammen. Okay. Wow! Nej, fint. Jo, super. Jeg har så sgu min egen verden der. Jeg ved ikke hvorfor, men inden nu, der skulle jeg til Kirby. Det var ham. Det var epic. Er det epic? Det var epic. Hear them. Oh, jeg vil læse i ryggen.
fucking Blazor. Ja, det er... Ham her, han er low. Ja, sorry. Han plejer ofte, at han er fuld skørt. Ja, jeg er død. Jeg er død. Ja. Ej, det er ikke. For helvede. Ja. Fucking Blazor. Og vi kan godt lige tage en, hvor vi lander sammen. Ja, det er måske en god idé. Der er en lame. Nej, det er en gnom. Det var et hus. Åh, du... Ja, det er jo egentlig dig her. Åh, det er godt. Oh. Kobe. Knocket. Kobe. Oh, der er nogen herinde også. Oh. Fluffy Gamer 12. Wait, tager vi se før. Wait. Der er en her for mig. Han er... Han er taget eller hvad? Ja. Prøv lige at gå lige sådan her. Åh, oh, fuck, det var jeg rammer mig selv med det der. Det var ikke planen langt. Åh, oh, nice. Der er også nogen over øst stadig. Oj, du er ikke dig! Vent! Wow, wow, jeg troede, du var dig, det. Oh, det er en god mate, det der. OB! Dang it. Wow! Okay, laser mod. Ej, kom igen. Ja, det bliver sgu det. Det er bare jorden. Det bliver sgu det. Det er bare helt ok, faktisk. Vi må game noget mere i morgen. Med challenges. Ja, du må tænke. Ja.